Sådan Bubble, og i dag der skal vi spille på Mineplex. Det er første gang jeg optager, så ja. Som sagt, vi skal spille på den her Mineplex her, så vi kan lige så godt begynde. Så lad os prøve at join en af de her spil her. Og jeg har spillet på den før. Det er en af mine yndlingsserver, så ja. Så lad os spille lidt Mineplex, så venter vi bare lige på, den går i gang. På den her kanal kommer jeg til at optage meget andet end Minecraft. Jeg kommer til at optage tutorials, måske andre former, måske nogle andre spil. Jeg kommer til at optage andre spil, men det er ikke planlagt, hvilket spil det er endnu, så lad os komme i gang. Vi går efter snemanden. Wow. Nå, okay, den røg nu. Ja, okay. Som sagt, jeg er ikke helt professionel til det her spil her, men altså, det går nok. Snak. Okay, jeg slog på den. Wow. Prøv lige, den kiggede ikke på mig. Au. Så jeg kan se, så jeg ikke er helt god til det her, men jeg er heller ikke, jeg er en lille smule noob. Altså, jeg er ikke den bedste i hvert fald. Wow. Sådan der. Står de her. Kom bagfra. Nu gør vi den. Hvor fanden er den? Ej, det der det er altså direkte svært, det her spil. Okay. Et på. Jeg er 100 p på, at jeg spiller et andet spil bagefter. Ja, jeg er ikke verdens bedste til det her. Nå, prøv lige, vi spiller noget andet nu. Det spil her, det kan jeg godt nok ikke finde ud af. Lad os prøve. Det er sådan, den her Mineplex server, det er sådan, wow. Det er sådan, helt meget spil, der er mixet sammen, så det er en, der er mixet af kæder og alt muligt. Der er en hel masse minigames. Så det er fint. Jeg prøver at lære survival games. Jeg er god til survival games, så det gør den. Nå, okay. Lad os gå ind her. Det her, det er jeg til gengæld god til. Hvad gør det? Okay, så jeg er allerede 24 players, det var hurtigt. Det var kun 12, da jeg joinede, så okay. Ja, okay, så venter vi bare på, at det bliver startet, og så kigger vi på den der kvinde der. Nå, okay. Nej, så er der en, der lever. Seriøst, mand. What, vi er 26 players ud af 24. Og de der ultras der. Og vi starter i hvert fald om 10 sekunder nu, så det er fint. Seriøst, det mener de ikke, altså. Så der er nogen, der prøver at gå ud og ind, fordi de synes, det er sjovt, eller? Som sagt, hvis I ikke ved, at survival games det gælder om, så gælder det om at være den sidste overlevende. Hvis I har set Hunger Games, så minder det lidt om det. Det gælder simpelthen om at udrydde alle andre spillere end sig selv, så man er den sidste. Altså, jamen, når der er lidt spillere tilbage, jeg mener det er 5 eller 4, så kommer man i en deathmatch, så bliver man teleporteret ind på mappet her. Så vi får noget. Hey, var der ikke en kiste eller andet? Så jeg løber bare en vej, altså. Glemte jeg vælge kit? Hvad får man først efter noget tid?
Det her map, det kender jeg dog ikke, så hvorfor har jeg så ekstra liv? No. Lad os snakke om, jeg har en hånd nemlig. Hånden, de er ret awesome. Nå, okay. Ja, jeg er en af de der dræber i starten, hvis der er nogen, der tænker over det. Lad os bare nok den har noget på sig, måske. Ja, inde på den her Mineplex-server, der er en masse forskellige ting. Der er Sheep Quest, det er noget af det, jeg bedst kan lide. En gang var der sådan noget minecart eller sådan noget eller andet. Og det var rigtig sjovt, men det blev deleted for så ikke så længe siden, så... Det var mit yndlingsspil, det var også ret fedt. Enchantment table. Han håber lige på et sværd der, eller hvad? Han havde et sværd. Han har et sværd nu. Nej. Jeg tror, det er den bedste idé, det er, hvis jeg løber. Jeg troede, den bedste vej, det var at løbe, men det viste sig så, det ikke var. Okay, det var ret heldigt. Jeg vidste ikke, han havde så lidt liv. Okay. Så tjek det. Kan man ikke komme ind i det her hus? Lad os se, om der er nogen, der gemmer sig herinde. Jeg har i hvert fald en kiste her. Jeg har brug for mad. Jeg har slet ikke kigget på min mad. Jeg skal bare finde et crafting table, så skal vi lave noget brød. Det der, det er ikke godt. Det der, det er ikke godt. Det er ikke godt, det der. Okay. Det der skulle jeg aldrig have gjort. Jeg skulle have teamet. Det var nok det dårligste idé, jeg nogensinde fik, det der. Lad os lige tage en mere. Det der, det var fandme dårligt kæmpet af mig, det der, altså. Der kan vi alle sammen blive enige om. Det der, det var fandme dårligt kæmpet af mig. Ja, der kommer faktisk ret hurtigt players ind, på at se. Hvorfor fik jeg ikke min ting, da jeg valgte night denne gang? Når man får en, og... får man det som X-Man. Jeg tror, jeg vil gerne Nej, vi tager ham der. Jeg tager night. Hvor er det så? Okay. Jeg synes, det tager meget på min FPS, når jeg optager. Jeg optager med det der OBS. Så hvis der er nogen, der kender et bedre program, så må jeg gerne sige til, fordi at... Fordi at jeg har normalt omkring de 150 fps, når jeg ikke optager. Så jeg synes bare, det er ret mange fps, der ryger nu, når man kun har omkring de 40. Så det er ret mange. Det er lidt for mange. Så, men nu er det sådan OBS, det er også et beta build, så det skal de nok få fikset, fordi også en af mine venner, han har også ret god FPS normalt. Og han prøver OBS, så der får han også nogle spikes. Det er lidt irriterende. Men det skal de nok få fikset, fordi jeg... Glemte helt, hvad jeg skulle til at sige, men fuck det. Vi har fået lidt... Vi kan i hvert fald lave brød, hvis vi finder et crafting table. Den spiller der, jeg ikke se hans navn. Så vi nakke ham. Han har arm og kun, så... Nej, han har også også. Dumt, han ikke angriber. Det er det første, man skal gøre, fordi ellers mister man bare liv. Ja, no shit, ellers mister man bare liv, altså. Okay. Her kan vi ind. Han har en træks. Jeg dør alligevel, men altså, jeg har lige været i kampen. Nå, okay, jeg døde så ikke.
Okay, jeg synes, der er ret mange her, altså. Jeg kan finde mig et crafting table, så jeg kan få noget ordentligt mad, altså. Jeg skal have valgt Axeman, så kan jeg kaste med økser. Nå, okay. Yes, mand, det kommer mad. Jeg venter på Honker. Jeg står lige lidt stille, for ellers. Nej, jeg troede lige, man kunne smadre. Det er ret irriterende, at man ikke kan smadre det her survival games. Fordi så kan man lave baser og sådan noget. Det kunne være fedt, hvis man kunne sådan noget. Hvis man havde. Og sådan timer det, altså. Det kunne bare være skide fedt. Det der oven, der er noget i, eller hvad? Var der ikke et navn? Så der er en kiste her. Så okay. Gå lige herhen. Kom nu, sig dig et eller andet. Forresten, jeg spiller Daisy, men jeg regner ikke med, at jeg kan optage det. Men hvis der er nogen, der gerne vil spille det, skal bare skrive i kommentaren. Altså, jeg har en kæmpe klan derinde. Den kan jeg godt join. Klan, det er bare et hold, det er ikke en rigtig klan, men sådan, vi har bygget baser det hele, det, og det går ret godt derinde. Og Daisy Epoch, så se, der er ret mange, der dør lige nu, så. Nej, det er bare supply drop. Skal jeg op og tjekke? Det er nu være pisse, jeg ikke finder noget. Vi har sådan noget lort her, vi kan æde, men jeg vil gerne spise rigtig meget. Jeg gider ikke have mere hunger. Hvis I kan høre det i baggrunden, så er det fordi, det regner kraftigt. Ned over mig, mit værelse her. Der er en kiste anden, der kommer derinde. Det regner ret kraftigt, det stormer lige lidt herover. Yes! Yes, når jeg beder til ting med, så kommer det altid. Jeg ved ikke hvorfor. Ja, så fucking godt, altså. Der var en brynjer. Eller, ja, der var en brystblad. Jeg mener, man kan sætte det her som en af de eneste items. Det er sådan, at hvis der er en efter en, og man ikke rigtig klarer ham, bare sætte det foran ham, så klarer han det ikke så godt med. Har jeg ikke lige lootet det her? Nå. Fordi det er ret mange, det er, nu til, når vi kommer til det der med optagelsesprogrammer og sådan noget, det er ret mange FPS, man mister, fordi jeg har normalt 150, og det er altså det, jeg normalt har altså det er noget, jeg normalt har, når jeg spiller fuld render distance og det. Så det er lidt mærkeligt, når jeg bruger OBS, men altså det der, det er et beta-build, men det burde ikke, man burde ikke få sådan nogle spikes der. Det er lidt irriterende, men vi får det fikset, så hvis det ikke bliver bedre med det OBS, så køber vi bare fraps, altså. Kister henne. Munden er lootet. Jeg er ret godt forsynet lige nu, som I kan se. Så det er ret godt. Jeg tror, vi har en lille chance. Der er faktisk nogen, der har jernting. Jeg håber jeg virkelig ikke. Nej. Jeg gider sgu da ikke have deathmatch nu, mand. Nå, der var så en, der startede deathmatch. Det var bare fedt, var. Så det virker ikke for os nu, eller? Nej. Det er startet. Det var fedt, hvis man sådan, at der var flere, der gør det, sådan der kom sådan, at det startede lidt hurtigt, så hvis der, hver gang der var en, der gjorde det, så altså det var sådan, at når der er 1 minut til deathmatch, så hvis der var en mere, der trykkede på det, så gjorde han sådan, at der var 20 sekunder mindre. Så.
Ja. Det er om, det er nede i dag. Fordi I skal kunne det være her med det hvide tøj. Okay. Nu går lige videre, det var bare min mor. Undskyld, det er sådan, der er en spiller der. Og han er jern, derfor nakker vi ham, for jeg ved, at han vil slå mig, når han gør det der. Han kaster økser efter mig. Shit. Nå, men det her, det var altså nok for første episode, så ses.